Velkommen til Punto Banco. Punto Banco er en lidt forenklet udgave af det klassiske spil Baccarat, som man kender fra James Bond-film. Hvis vi kigger på kortenes værdi, så gælder kortene i princippet for det, som står på dem. Det vil sige, en 8 gælder for 8, en 4 gælder for 4, 10'er og billedkort gælder for 0, og S'et gælder for 1. Har man for eksempel en 8 og en 4 sammen, som giver 12, forsvinder 10'eren, så det giver bare 2. Det fungerer ved, at man lægger sin indsats på enten punto eller banco, den man tror kommer nærmest 9, da det er den, der er nærmest 9, som vinder. Man kan også spille på, om man tror, det bliver lige mellem punto og banco. Den ligger heroppe, hedder ties eller egalité, som vi også kalder den. Man lægger sin indsats på den, man nu tror vinder, i det her tilfælde punto. Dealeren siger no more bets og trækker kortene. Et kort til punto, et kort til banco, et kort til punto igen og et kort til banco. Hvis enten punto eller banco havde haft 8 fra starten, eller 9, havde de vundet med det samme på det, der hedder en natural 8 eller en natural 9. I det her tilfælde har punto 3, og banco har 0. Og de skal derfor begge to have et kort mere. Et kort til punto, 7 plus 7 er 14, plus 6 det er 20, men da alle 10'er forsvinder, går punto til 0. Et kort mere til banco, og banco har også 0. I det her tilfælde er det lige mellem punto og banco, og alle de indsatser, der er satset på enten punto eller banco, forbliver som de er. De hverken taber eller vinder. Havde man spillet på egalité i det her tilfælde, med en brik, vinder man sin indsats 8 gange tilbage. Når hånden er overstået, alle udbetalinger er udbetalt som de skal, bliver kortet taget væk, og man er klar til en ny omgang. Trækker et nyt sæt hænder. Punto har 1, 7 plus 1 eller plus 4 er 11, det vil sige 1, og banco har 9. Banco har natural 9 og vinder med det samme. Det vil sige, at den indsats, vi har sat på et punto, den taber. Når alt er udbetalt, bliver kortet samlet ind, og vi starter forfra. Reglerne for, om punto eller banco skal have et tredje kort, er rimelig indviklede, og dem vil jeg ikke komme nærmere ind på. Men de kan minimum få 2 kort hver, og maksimum 3. Det er lidt forskelligt. Så er der ikke andet tilbage end at sige velkommen og god fornøjelse.